anledning af Søren Kierkegaards 200-års fødselsdag fejrer vi det her på skolen med en masse daglige aktiviteter og gode foredrag. Vi står her på Risø Gymnasium i den her sal. Lige nu er den tom, men senere bliver den fyldt med glade, forventningsfulde unge mennesker. På sådan en mærkedag som i dag, hvad synes du det vigtige er med at fejre det her? Det vigtige er jo at få interessen for Kierkegaard ud, altså få gjort mange opmærksom på, hvor fantastisk et forfatterskab han udfolder, og hvor sprogligt spændende han er. At den der kombination af at være forfatter og være filosof, tænker, er jo eminent kombineret hos Kierkegaard. Så hvis mange kan blive optaget af det, så er det en kæmpe fin ting. Kender du til Søren Kierkegaard før i dag? Ja. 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 Køen er lang ind til Søren Kierkegaard. Det er det første foredrag, der starter, og folk er allerede spændte.